Hvad vil du gøre, hvis din hjerne pludselig holder op med at samarbejde? Hvis din virkelighed går i sort? Hvis alle dem, du kender, pludselig ser på dig som en fremmed? Det er virkeligheden for rigtig mange mennesker. Hver dag. Derfor er det vigtigt, at du støtter op. Og derfor stemmer jeg for bedre psykiatri.